Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til endnu en gang nøglekampe på kanalen her. Jeg tænker endnu en gang, vi lige godt bare gøre det, fordi der var faktisk sindssygt mange af jer, der godt kunne lide at se den sidste episode. Eller sidste episode, hvad kan man sige, sidste gang jeg lavede nøglekampe. For der er mega mange af jer, der tog rigtig godt imod den, har faktisk fået rimelig mange, hvad kan man, rimelig god respons generelt i forhold til normalt nøglekampe, før han fik, så jeg tænker faktisk, okay, det kan vi ikke skade bare at optage det endnu en gang, og som jeg også sagde sidste gang, altså hvis jeg ikke pakker noget godt, altså, så kommer videoen ikke op. Det er bare sådan, det er, fordi det er selvfølgelig, det er ikke, så er det ikke så spændende at se på generelt. Så det er egentlig bare det. Så vi ser i hvert fald, ja, man får den her spiller fra ugens hold endnu en gang, så det er jo chancen for at få noget godt, er i hvert fald lidt større, end måske normalt er. Så lad os hoppe direkte ind i det, vi kan se, for at lave de fire individuelle, hvad hedder det, challenges får vi altså en premium guld spillerpakke, der er faktisk rimelig godt. En premium jumbo guldpakke, vi får en sjældent guldpakke, for den der er også rimelig godt igen. Og vi får en premium jumbo guldpakke for at klare den der. Så det er fine nok rewards. I hvert fald den der spiller for ugen 12 er rigtig, rigtig vigtig som altid. Så lad os hoppe direkte ind i det. Jeg tænker, at jeg lige skal godt starte med den, jeg ved, jeg kan klare. Fordi jeg tror faktisk, jeg skal ud og købe spillere til 3 ud af 4 af dem. Bortset fra den her, som altså er Roma versus Juventus. Man skal bruge 4 spillere samlet fra de to forskellige klubber. 11 spillere fra Serie A. I alt 79 vurdering, som sådan set er fint nok. 95 holderen, som er altid selvfølgelig. 5 nationaliteter. Kan blot godt blive måske en lille bitte udfordring, men jeg tror stadig, at vi har den dog. Og så 4 sjældne spillere. Så lad os i hvert fald starte med at gå ind og kigge, hvad vi har fra de forskellige klubber. Så vi starter med Juventus, som kommer frem først her. Vi har Neto og Lemina. Så der er allerede 2 sjældne spillere, 2 forskellige nationaliteter. Så allerede der er det faktisk en rimelig god start. Vi går videre til Roma, tror jeg altså også, jeg har til sidst her igen. Vi har problemet altså her, at det er igen en målmand ligesom Neto. Jeg håber på, at hvis jeg sætter nok spillere ind fra min egen klub af, så har de loyalty bonus på til at starte med. Så det burde ikke være noget problem. I hvert fald problemet ved det er bare, at jeg har 2 fra den samme, eller 3 spillere fra den samme nation allerede her, så det kan blive lidt en udfordring at finde resten. Men lad os starte med at gøre, måske bare lige have ham på bænken til at starte med, og så ser vi, hvad vi finder ud af i hvert fald. Men det er 3 sjældne spillere, skal det sige, så det er faktisk utrolig vigtigt. Så lad os gå videre til centerbacksne. Hvad siger vi til det her? Der har vi i hvert fald Maximovic, så er vi selvfølgelig en højt rated sjældne spiller, så det er alle sjældne spillere på plads allerede nu. Og så har vi ham herovre, så det er 4 forskellige nationaliteter indtil videre, så jeg tror faktisk, det bliver noget problem at få klaret den heller. Overhovedet. Lad os hoppe videre. Jeg ved ikke, om Montolivo måske er god nok. Jeg vil lige holde til, hvad vi ellers har. Bernardeschi i hvert fald kommer 100% ind. Venstre midt har vi ikke nogen. Hvad jeg lige kan se af i hvert fald. Jeg ved ikke, om vi har andre midtbanespillere, som vi kan bruge. Jeg tror ham her kunne... Klar? Jeg kan ikke se, hvordan man udtaler det. Er faktisk rigtig god at bruge, hvis vi nu hopper hernede igen på midtbanepladsen. Tror jeg også, det er fint, vi bare tager Montolivo. Fordi vi har de 5 forskellige nationaliteter. Vi har de sjældne spillere. Så lad os se, hvis vi nu smider Neto herind faktisk. Lad os gøre det sådan i hvert fald. Jeg havde ikke nogen venstre midt. Jeg ved ikke, om det går. Det finder vi ud af. Angriber. Eder. Passer fint den. Venstre midt. Det er så her, jeg er lidt i tvivl, hvad vi egentlig lige gør. Fordi jeg ved ikke, om jeg har nogen venstre ving i klubben. Gomez, men han er lånspiller, så han kan desværre ikke bruge. Jeg tror ikke, vi har nogen venstre angriber. Det har jeg slet ikke i klubben overhovedet. Højre midt kan vi godt sætte ind. Problemet er, det giver... Oh, okay. Det giver lige præcis nok kemi. Glem det så. 1 ud af 4 klaret. Let's go, I guess. Nå, fint. Den er overhovedet ikke regnet med. Men jeg klarer ikke. Så lad os se. Vi har de her 3 nu. Og jeg ved i hvert fald, som sagt, at 3 af dem, eller alle 3 vil det sige, skal jeg ud og købe spillere til. Så lad os egentlig bare tage hul på den første her. Leipzig versus Bayern München. 11 Bundesliga-spillere, 4 sjældne spillere, alle spillere skal bare være guld, ikke nogen rating på, det er rigtig, rigtig vigtigt i hvert fald, 95 holderen endnu en gang, så lad os lige kigge først og fremmest, for at være helt sikker, Bayern München, det var ikke Bayern München, Bayern München har vi ikke nogen, og det er netop der problemet er, fordi hvis vi så går til Leipzig, har jeg 2 spillere, men den ene af dem er sølvspiller, og man skal have præcis guld, så det går i hvert fald ikke. Vi starter med at sætte Kate til den, han kan sagtens bruge, det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Og lad os så lige se, hvad jeg ellers har i klubben, bare sådan af spillere. Fordi jeg tror faktisk, at vi kan klare den, kun ved kun skulle købe én enkelt spiller. Lad os lige se, vi har en løsel her. Tager vi selvfølgelig bare en højre bak. Lidt en skam, vi ikke har fået nogen sjældne spillere endnu. Har vi slet ikke nogen af dem overhovedet? Center bak.
Damn, så der tror jeg altså, vi skal ud og investere i dem, fordi vores eneste sjældne spillere, det er faktisk, wow, vores eneste sjældne spillere, det er simpelthen, det er sølvspillere. Fuck, det kan godt, okay, det kan godt blive lidt en udfordring, skal det så siges. Her har vi heller ikke nogen overhovedet. Så det vil jeg i hvert fald starte med at gøre. Lad os gå ud og finde sjældne spillere til at starte med, og så lad bare være en af dem med fra Bayern München eller Leipzig. Alright, så vi er tilbage igen. Jeg har været ude at hente en lille bit smule spillere i hvert fald, som åbenbart er price fixed as fuck. Altså, det er så sindssygt virkelig. Jeg ved ikke. Hvis I skal ud og købe en forholdsvis god mængde spillere for at gennemføre det her, så vil jeg nok anbefale jer ikke at gøre det. Men måske i hvert fald bare vente en lille bit smule tid med at gøre det. Måske er det faktisk endda en rigtig god idé at lave dem senere i dag, fordi at fordi at der kommer team of season, så der kommer sikkert til at være en hel masse sjældne spillere listet, så de skulle gerne være lidt cheaper end normalt. Jeg ved det ikke, det kunne jeg forestille mig. Men okay, vi sætter dem ind. Jeg ved ikke om det her giver nok kemi overhovedet, det tvivler jeg faktisk på, det gør når jeg tænker over det. Fuck, det skal jeg lige finde ud af. Dog så har jeg højst sandsynligt en løsning til det. Vi sætter i hvert fald ham derinde. Angriber. Jeg ved ikke om jeg havde nogen der overhovedet. Okay, jeg har faktisk sindssygt mange egentlig. Faktisk går spillerne generelt ikke for sær, eller hvad hedder det, altså selv, hvad jeg snakker om, generelt så går spillerne for rigtig meget, selv de her sjældne, eller ikke sjældne spillere her. Så dem kan jeg faktisk virkelig anbefale at sælge, hvis I har nogen liggende, eller bare hvis I er sjældne spillere fra Bayern München, eller Leipzig liggende. Selv 100%, det kan jeg faktisk virkelig meget anbefale, fordi de kunne lave en rimelig god profit på det. Men okay, vi klarer den i hvert fald her. Det gav heldigvis nok kemi. Vi springer videre til den næste, og endnu en gang skal vi ud og bruge coins. Jeg har den her, Sanchin versus PSG. 77 vurdering, 4 franske spillere, 3 sjældne spillere. Så igen, skal vi se, om jeg har nok sjældne spillere i klubben, fordi det tror jeg nemlig ikke, jeg har til at klare den. Lad os se. PSG har jeg kun lånspiller, så den kan jeg ikke rigtig bruge til noget som helst. Sanchin har jeg en enkelt spiller, som jeg faktisk godt tror lige præcis kan gå. Lad os lige se, hvad jeg ellers har i klubben sådan generelt. Målmandsposten. Ikke nogen guldspillere. Ikke nogen guldspillere. Ikke nogen guldspillere. Ikke nogen guldspillere. En enkelt guldspiller. Yay! Ham har vi taget. Venstre midt har vi ikke nogen, men der kunne vi måske godt sætte en højre midt herovre. Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Center offensiv midt. Ja, de er bare ikke franske, og de er ikke sjældne. Der var en. Get in. Ham kan jeg rent faktisk bruge til noget. Hvad har vi ellers så? Så det vil sige, vi skal have en spiller fra PSG. Vi skal have en til sjældne spiller kun, så det er faktisk fint nok. Rating tror jeg ikke bliver det største problem for os, og så skal vi sådan set bare have en til fransk spiller også. Så det er faktisk ikke så slemt igen. Jeg vil i hvert fald lige hurtigt tjekke transfermarkedet igen og se, hvad jeg kan finde. Alright, så det er faktisk lykkedes mig at finde en rigtig, rigtig god spiller til det her. Og det overrasker mig faktisk, at han ikke gik for mere, end han gjorde. 2200 coins. Rabiot. Han er franskmand. Han er sjældent spiller. Han spiller i PSG. Det kan faktisk ikke blive bedre end det der. Det vil jeg faktisk sige, alt sammen lige pludselig blev opfyldt. Bortset fra selvfølgelig, vi lige skal have fyldt resten af pladserne ud. Og jeg vil bare lige hurtigt prøve noget sjovt. Bare lige se, om hvis jeg bare fylder spillerne ud sådan her resten af vejen med spillere, jeg havde i klubben med de her sølvspillere her, om det så vil give den rating, det skulle, eller det skal, eller om det lige præcis er under. Der kan vi se. Så vi skal måske ud lige at have et par spillere her. Så ja. Ja. Jeg vil i hvert fald lige hurtigt kigge på det. Og boom. Et par minutter senere, og vi står altså her. Jangan Biver, 1400 coins. Carrasco, 1000 coins. Det var faktisk meget billigere, end jeg troede. I forhold til de big two er 81 rated, hvilket faktisk er sindssygt højt. Så vi sætter den ind. Carrasco allerede der. Går den ene op. Og der går den anden selvfølgelig op. 77 vurdering får vi altså i alt her. Og det vil sige, at vi er netop 3 ud af 4. Done. Så vi har den sidste. Real Madrid vs. Sevilla FC. Og den her kan godt blive lidt en udfordring, fordi først og fremmest, så skal I 3 spillere fra Real Madrid Sevilla. Fair nok. 6 af dem skal være spanske, 5 skal være sjældne, 80 i vurdering, 95 i holderen. Så vi går okay naturligvis ind og kigger, jamen hvad har vi da fra La Liga
Hvad har vi fra først og fremmest Real Madrid? Hovsa, den eneste vi har, det er Mariano. Han er ikke højrated nok. Så går vi videre. Okay, hvad med Sevilla? Hovsa, der har vi heller ikke nogen, vi kan bruge. Så det vil sige, at jeg skal faktisk ud med stadig alle tre spillere. Så det kan godt blive en lille smule dyrt. Og det var også bevidst derfor, at jeg gav den her squad building challenge til sidst. Så ja, jeg vil helst ikke sidde og spille al jeres tid her med bare at sidde og kigge på mig. Prøve at udføre den her squad building challenge. Jeg vil egentlig bare lynhurtigt få den klaret off camera med det samme. Og så vender jeg tilbage til jer, når det er done. Og således skulle vi langt om længe være done. Det var faktisk en lille smule mere besværligt, end jeg troede. Men det skal så også sige, at spillerne faktisk er utrolig billige. De fleste af dem havde jeg i klubben i forvejen. Det eneste jeg egentlig var ude at købe, det var først og fremmest Rico her. For 1700 coins. Spansk, sjælden, højt rated, Sevilla. Og det samme gælder for de her to heroppe. Asensio, 1900 coins. Højt rated, spansk, Real Madrid. Og ikke nok Morata, højt rated, Real Madrid. Spansk spiller, 1000 eller 2100 coins. Virkelig billigt i forhold til, hvad jeg rent faktisk forventede, det ville være. Og så resten af spillerne satte jeg bare ind, som jeg lige havde liggende i klubben. Jeg brugte den der Trashoras, jeg kan ikke se, hvordan jeg udtaler det navn. Meget mærkeligt navn, skal lige siges. Selvom han er fra den anden bedste række i Spanien, men man kan stadig fint bruge ham. Så det var faktisk rigtig, rigtig lækkert, at jeg kunne det. Og så var jeg til sidst ude at købe tre Molinas her til venstrebakken, 1900 coins. Han var højt rated, jeg manglede lige den sidste rating. Og så gik det rent faktisk op til sidst. Så vi kan se her, ikke det sværeste, men som sagt, hvis der er nogen af jer, der sidder derude og overvejer at lave det, når I ikke har mega mange coins, måske vil jeg i hvert fald vente, men måske endda overhovedet ikke lave den. Eller ikke lave squad building challenge overhovedet, fordi at det måske i længden ikke kan betale sig. Men det er selvfølgelig fuldstændig op til jer. Jeg laver den, fordi det er sjovt, fordi jeg kan, fordi jeg ikke har brug for at købe så mange spillere til, fordi jeg har de fleste af spillerne i klubben i forvejen. Men ja, lad os bare hoppe direkte ind i pakkerne. Så lad os tage den første. Premium Jumbo. Vi vil pakke Di Maria på forsiden. Lad os se, hvad vi får. Tre sjældne spillere er det faktisk rimelig, rimelig godt. Vi får Bruno Pérez fra Roma, som jeg rent faktisk selv brugt i squad building challengen. Jeg ved ikke rigtig, om han går for noget, men fint nok, vi gemmer ham selvfølgelig i klubben sammen med Kucha, Rudi, ham her, Hernandez, som er fra den anden bedste række i Spanien. Får lidt sjældne kontrakter, ikke nogen trupvindes desværre, men fair nok, sådan er det. Ellers er noget, vi lige har her liggende, ikke rigtigt. Gemmer det i klubben, kan vi sælge resten videre til den næste pakke, som altså, er en premium gule pakke. Var det ikke den samme, som den vi lige åbnede lige før, eller mig, der husker helt forkert? Lad os se, hvad det bliver. I hvert fald to sjældne spillere den her gang. Det her Kurisma vi får, som desværre ikke rigtig går for særlig meget, selvom hans kort faktisk er rimelig okay, men det er selvfølgelig klart ikke ligefrem den vildeste nation, og så er han også, hvad hedder det, fra en lidt lavere liga på den måde. Så det er lidt en skam. 18 forsvar er lige lidt mere, så han har kun 18 forsvar. Det er wow, det er faktisk virkelig, virkelig skidt. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Hvordan kan man overhovedet have 18 i forsvar som 83 rated spiller? Det er jo faktisk sindssygt alligevel, men fair nok. Ikke noget ellers vi får specielt. Den der Swansea tror jeg er faktisk ikke særlig. Så ikke så dårlig ud igen. Men okay. Fixer resten. Tre pakker igen. Den ene her er en sjælden guldpakke. En 25k pakke. Vi åbner den. Lad os se hvad det bliver til. Vi får selvfølgelig tre sjældne spillere. Fordi alle spillerne i pakken er sjældne. Får Defray. Fridge. Jeg kan ikke se hvordan udtaler det. Fra Lazio. Får Carrick også. To styks hopfændes. Virkelig virkelig lækkert at se. En venstre midt til venstre ring til venstre midt. Positionsmodifikator, men det er der ikke noget specielt over. Bjerne får vi også. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, at han går for så meget. Så der er på transferlisten for en sikker skyld, og kvikser lidt de to sidste ting. Så vi har to pakker tilbage. Den ene her er en premium guldspillerpakke. Lad os det hul på den. Lad os se, hvad det bliver til. Ikke nogen walkout, desværre. En okay stor flere, det vil sige en 84 rated minimum. Og det ligner Harry Kane. Okay. 85 rated er det faktisk. Jeg ved ikke, om han går for noget overhovedet, Harry Kane. Men han kan højst synligt bruges til den squad building challenge, der er med Son lige nu. Lad os se, hvad det er. Okay, 10.000 coins minimum, så det er faktisk rimelig godt. Rimelig god pack, og det er jo næsten, det er faktisk, det er næsten hele squad building challengen tjent hjem. Det er det jo sådan set, hvis man tager alle de spillere, vi kan kviksælge med osv., så er det jo faktisk squad building challengen tjent hjem. Så det er faktisk ikke så skidt igen. Så der er i hvert fald lige til transferlisten. Kviksælger resten, og lad os se så, hvad vi får i den sidste pakke. Spiller fra ugen 12. Lad os se, hvad det bliver. Det var rigtig skuffende i sidste uge, hvor vi fik altid top. Lad os åbne den. Lad os se, hvad det bliver. Ikke nogen walk-up desværre. Stadig mulighed for at få noget godt, selvfølgelig. Lad os se, hvad det bliver. Venstre ving. Og det er... Ja, vi får en 81 rated igen. Endnu en 81 rated. Sådan... Vi fik en til 81 rated. Det... Hvordan... Ah, fuck sake.
Jeg ved ikke. Jeg forventer ingenting for de her packs her, men... Kan man tillade sig at være skuffet stadigvæk? Jeg ved ikke, der er sikkert ikke nogen, der får noget meget bedre end jeg, men det er bare sådan 2 uger i træk, har vi fået det lavest rated possible. Altså, jeg forventer ikke, vi packer... Lad os se, hvad der er på det her Team of the Week overhovedet. Jeg forventer ikke, vi packer De Bruyne, Mertens, Michael. Det er slet ikke det, vi er ude i, men... At vi direkte får den lavest rated spiller, så kommer de med at sige, okay, Saul, Chamberlain, det er Rossi måske endda. Men det her, det... Ja, I don't know. Det virker bare sådan lidt EA. Der er bare sådan, fuck it, lad os bare give ham den lavest rated spiller, vi overhovedet kan. Man kan sige på en positiv side, vi kan bruge ham til en af de der squadbindsendelser, hvor man skal bruge en inform. Så yay, I guess. Vi kan også gøre ligesom jeg gjorde med Altintop den her gang, og bare kviksætte ham, hvis jeg skal bruge nogle flere coins. Så why not, men nope, ja. Yeah. Ja. Yeah. Wow. Jeg ved ikke engang, kan man, jeg ved ikke engang, jeg havde at virke sådan lidt skuffet, fordi jeg forventede det faktisk, men alligevel det var sådan, come on. Men man kan i hvert fald sige, positivt ting er, at vi har tjent den her squad building challenge hjem ligegyldigt hvad, fordi ham her kan vi kviksælge for 9.000 coins. Kane går på minimum 10.000, så det er allerede samtlige coins tjent hjem der, så ja, yeah. Det er vel det bedste, man kan håbe på et eller andet sted. Udover det, så er der faktisk ikke rigtig noget at sige, tusind tak, fordi er det som alle sammen endnu en gang ultimative udfordring. Jeg skal ud og optage den nu her i dag, og så forhåbentlig kommer den ud enten i morgen, eller i overen. Det er i hvert fald planen, så den kan I se frem til. Udover det, som sagt, er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen, hvis I nyder videoen, glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.